Jeg står med Hakan og Nikolaj fra Anvorsgårdsskolen i Slagelse. I er lige blevet slået ud af turneringen her. Har I nogle ord at sætte på det? Det er ærgerligt. Vi er ude til et hold, som har 4 spillere, som kan spille fodbold. Måske en. Og så også det bare til sidst. Vi har generelt spillet. Vi får mange chancer, men vi får ikke nok. Vi er ikke skarpe nok på den sidste tredjedel af banen. Jeg synes egentlig, det er meget samme, som Hakan siger. Som egentlig kører os på gang på gang. Det er egentlig det, jeg har at sige. Hvor er vundet, og det er vi holdt. Hvad var jeres forventninger til i år? Det var i hvert fald et godt stykke, som sidste år. Nu havde vi ikke det samme år med holdet sidste år, men vi havde et markant også stærkt hold i dag, eller i det her år i hvert fald. Jeg var super taknemmelig for, at vi kunne få lov til at i hvert fald bare spille den der kamp ekstra i, stedet for at slå ud i sidste kamp. Så det er taknemmelig. Det er rigtig dejligt at komme ud og spille noget fodbold i selv skolen. Det er jo en stor del af hverdagen bare at sidde på en skolebænk, men det er også dejligt at komme og spille fodbold. Så men jeg håber på et par runder mere, men det var dejligt at komme. Kan I være med næste år? Selvfølgelig. Hvad klasse går I? Nej, det kan vi. Ja, så kan I ikke være med. Nej, desværre. Ja. Så det var jeres sidste kamp i Ekstrabladets skoleturnering. Tak for det.